Det var et på mange måder utrolig begivenhedsrig både år og sæson. Skete ufattelig mange ting, både på og ude på banen. Rigtig stor aktivitet, både transfer ind og ud. Og så var der selvfølgelig coronasituationen, som stadig er en del af den hverdag, vi har, men rigtig mange positive ting, synes jeg ellers, bortset fra det. Og stor kredit til spillere og trænere og stab i at holde hovedet koldt og komme med i det utrolig vigtige top 6. At vi opnåede vores forskellige mål. Ydermål som at kvalificeres til top 6. Udvikling af spillestil, og så først og fremmest integration af nye spillere. Så lavede vi jo 2 rejser i preseason, så vi både havde den normale træningslejr i Spanien, men derudover også tog på en tur til Ghana, hvor vores ghanesiske spillere kunne vise deres land frem, deres kultur, og det viste sig i hvert fald. Vi havde store forhåbninger omkring den tur, som vi kaldte en oplevelsestur, kulturtur, at dem ville give en masse til truppen, men det viste sig, at den var yderst værdifuld for forståelsen af hinanden. Der var flere højdepunkter. Altså, vi starter jo rigtig godt i Horsens med en 3-0 sejr, uden flere af vores vigtige spillere, eller spillere, som i løbet af sæsonen blev rigtig vigtige for holdet, som Mohamed Kudus og Mikkel Damsgaard. Jeg kan huske de første 8 kampe, der får vi 13 point og er forholdsvis homogene. Vi spillede på det tidspunkt lidt til tider vildt spil, men vi vil også gerne have udviklet spillestilen til at blive lidt mere, hvis man kan sige, lidt mere vild, så vi får iscenesat nogle af vores spillere og iscenesat deres individuelle kvaliteter. Så havde vi en 3-0 kamp også på hjemmebane mod Randers, og faktisk inden den kamp, jeg tror det er den 10. sidste kamp i grundspillet, og der ligger vi som sædvanligt på det tidspunkt året nede på en 7., 8. eller 9. plads. I hvert fald et stykke pointmæssigt uden for top 6. Og når der mangler 9-10 kampe af grundspillet i de sæsoner, hvor der har været 26 kampe i grundspillet, der har vi ligesom sat slutspurten ind. Og det startede vi så med at gøre i den hjemmekamp mod Randers. Så hvor det står faktisk 0-0 efter første halvleg, hvor vi har spillet en rigtig god første halvleg, men så får vi hul på bylden i anden halvleg. Så den kamp står også som en af de bedre kampe i løbet af sæsonen. Og så slutter vi året fint af oppe i Aalborg med en 3-1 sejr. Og så starter vi som lyn og torden, som næsten også som sædvanligt på den anden side af nytåret. Selvom det var en kamp, der så var blevet udsat, både Horsens og også, vi var selvfølgelig lidt irriteret, men det havde simpelthen stormet for meget op til den Horsens kamp, så den blev desværre aflyst. Men var det 3 eller 4 dage senere, så vinder vi så 6-0. Og der får vi jo sat virkelig godt af til foråret. Og så kommer vi ind i en god stime og når ikke at kvalificere os til top 6 inden coronapausen. Men må så vente med at kvalificere os til top 6 med en homogen sejr, med en rigtig holdsejr over i Silkeborg, som så er krydret med 2 fantastiske mål. Jamen, vi kigger altid internt først, om vi har, de næste folk klar, og det har vi som regel, men indimellem kommer der også nogle gode muligheder, som vi så vælger at forfølge og se, om det kan lade sig gøre. Man kan sige, Mads Dør og Kian var 2 lidt forskellige, selvom de kom fra samme klub af, men Mads havde vi fulgt i lang tid og spillet mod ham i U19-ligaen også, og i diverse kampe også i Superligaen, og havde prøvet igennem længere tid, og det så ikke ud til at lykkes, og så kom der en åbning, og så slog vi til.
Og Kian var en, der dumpede lidt ned op fra himlen af og passede godt ind i den måde, vi gerne ville spille på, men også, at hvis der var en erfaren spiller af høj karakter, både på og uden for banen, så gik vi efter det, og det investerede vi også en pæn sum i, og det har vi været super glade for. Og så en gang imellem, så tager vi også for uden for landets grænser i form af Messi, vi så i vinter, som vores scouts og recruitment afdeling har fulgt rigtig længe. Men det kunne ikke lade sig gøre igennem lang tid, og så lige pludselig så var der også en åbning der, og der rykkede vi også. Så vi var forholdsvis aktive sidste år. Der er ofte fokus på, at der er røget mange ud, men der har faktisk også været stor aktivitet ind, og også været store investeringer. Også i talentsektoren, hvor vi også har hentet nogle rigtig spændende toptalenter, både indlands og udlands, som folk har glædet sig over kommer de kommende år. Det er jo det, der er specielt i vores setup, og også det, som vi synes, der er fantastisk, men som måske ikke får nok opmærksomhed, det er, at de fantastiske spillere, som bliver udviklet på vores 2 akademier, de kommer stille og roligt ind, og så brager mange af dem igennem i Superligaen, og så lægger man først mærke til, hvor dygtige de egentlig er. Så det der, når nogen, eller fans, eller medier, eller hvad det nu er, sidder og skriger på transfer, så sker det jo hos os hele året. Eksempler er jo Diomande og Kamal, der kom ind i vinter stille og roligt, men da de først begyndte at spille, der bragede det direkte ind i Superligaen, og 2 af de spillere, som der bliver talt rigtig meget om, både fra medier og for scout og hvad der ellers er rundt omkring, der følger os. Jeg er i hvert fald meget glad for den trup, vi har og så videre, så om tilfreds eller ikke tilfreds, jo, hvis vi ikke var tilfredse, så skulle vi jo rende rundt og lede efter noget hele tiden nu, men man kan sige, at der, hvor vi er nået til nu, hvor vi også har et stort setup, både på trænerdelen, men også på hele den her, hvad skal man sige, scouting og recruitment, og så hele det store talentudviklingsapparat, vi har, så kører det jo hele tiden. Så det er ikke kun at måle op, om man synes, at, hvad skal man sige, den trup, vi har, er god nok. Det er også at se, hvem er det, der står og banker på, både for FC U19-holdet og for Right to Dream, de spillere, der er på vej derfra og så videre. Så det er et stort apparat, man skal holde i gang hele tiden, og derfor har vi ofte også en del mere at se til. Så der er også noget intern konkurrence, hvor vi hele tiden kigger på, om er det så en U19-spiller, man skal rykke op før tid eller noget, og så lege en af de andre spillere ud og så videre. Så der er mange ting at se på der, og så er der selvfølgelig hele det, som vi ikke selv styrer direkte, i hvert fald i forhold til, at klubber kan pludselig ringe og spørge, eller sende en mail på en spiller. Der styrer vi selvfølgelig selv, om vi siger ja eller nej, men vi tænker også på spillerne, hvad der er det rigtige der, og der er vi jo i hvert fald en af de klubber, som der bliver kigget mere på end på de fleste andre klubber, så derfor skal vi også holde os klar på det, men de snakke, vi har haft, Flemming og jeg, og også vores gode formand Tom, og det øvrige team, det er jo, at vi er rolige, uanset hvad der sker lige nu, fordi vi er i den privilegerede situation, at der er masser af dygtige spillere i huset. Også i tilfælde af skader og så videre, så har vi dygtige spillere for U19, vi kan rykke op. Jamen det er jo grundlæggende noget, man er glad for, fordi at der er mange i vores system og klub og så videre, der har hjulpet med udvikling af de her spillere. Både på banen og ude for banen og så videre. Og når drømmen er også for spillerne at prøve at komme ud og prøve sig af, så skal vi også være glade for, at det lykkes. For der sidder rigtig mange spillere i Superligaen, der sidder og håber på, at telefonen ringer, eller der kommer en chance. Og når det er sådan nogle skift der også kommer klubben til gode, så skal vi være glade. Så det har været rart at se. Også i en tid, hvor man må sige, at transfermarkedet står historisk stille, så er der stadigvæk sket nogle store skifte fra herfra. Og vi sad der også og ventede i vinters med i forhold til for Dam, som det var det rigtige, at en eller anden
og lod ham tage ned og besøge Sampdoria og få set en kamp og mærke efter og alle de der ting der. Og lige nu er det måske godt, fordi man ved ikke, om chancen var kommet her til sommer. Vi havde gerne beholdt ham, jeg har lov til at sige, men det var jo Mikkels beslutning i sidste ende, om han ønskede det. Og så at se Kudus, nu er jeg heldig at være med nede, da han skulle ned til lægetjek og de forskellige ting, og det er jo, der får man også den der følelse af, at hvor stort det er for Kudus. Der kom i hvert fald et stort smil på hans ansigt der, da det hele var gået på plads. Så det er også det der med, at siger vi nej til de ting der, skal vi også være, og det håber jeg også fans og interessenter forstår, og så siger man også nej til en drøm for de her unge mennesker, som har knoklet for at nå dertil. Så som regel, så supporter vi det. Skal selvfølgelig altid finde det rigtige sted og den rigtige balance og alle de her ting her, men grundlæggende så er glæden stor. Jamen, i endnu højere grad kom til at styre kampene, både med og uden bold, og specielt uden bold, hvor man har kunne se, altså selvom vi er blevet markant bedre i løbet af det sidste halve år, blevet markant bedre defensivt, så er vores pres på modstanderens boldholder, det har stadigvæk ikke det niveau, som vi gerne vil have. Så at vi er endnu mere aggressive og også kan styre spillet uden bold. Jamen det er først og fremmest, at vi kommer ind med i top 6 igen. Nu er der i forhold til de sidste 4 sæsoner, så er der så 4 kampe mindre. Nu skal der jo kun spilles 22 kampe, og vi har jo levet lidt højt på det der med at være gode i den sidste del. Men målet er helt klart at komme med i top 6, og så spille en rolle i top 6. Og først og fremmest, hvis vi kommer ind i top 6, så kan man så sige, så næste step, det må så være, at vi kvalificerer os til Europa.